Artem, den er flot. Artem, hvor mange år bliver du? 5 år. Jeg spørger ikke dig. Nej, jeg tror, det er Artem, der også. I dag er det Artems fødselsdag. Og når han fra denne herre, så skal han hjem og holde til Artem længe og sine ønskelejfer og dejlig chokolade og kager til. Artem, vil du vise, hvor mange år bliver du så? Kan du vise det? 1 år. 2. Mere end 2 år. Nej. 5. Så prøv lige at vise, hvor mange er det? Har jeg nok fingre? Nej. Er det sådan? Sådan? Godt. Hvem skal så... Skal jeg hjælpe dig? Hvem skal du gøre fingeren så for Artem? Det skal jeg have der, ikke? Så er det faktisk snart, det er meget. En finger, ikke? Og dig. Hvad så, Artem? Vil du uddele dem med kage? Artem, vil du hjælpe os? Nu starter sådan. Først vi tager den øverste. Sådan. Alle har fået, hva'? Og så er det til dig. Ja, men vi skal se billeder på sådan. Hvor du er lille? Det var lidt. Artem, vil du sige værsgo? Værsgo. Smager det godt? Ja. Det er roligt gå fra bordet af, men I skal lige sige tak for kage til Artem. Og så tag koppen med ud på bordet, og så skal jeg nok fjerne tallerkenerne. Tak for kopperne. Skal vi have Så skal jeg først tage mig kopperne. Hvor vi har stået, ja.